Jeg skal løse en opgave med CAS, og jeg bruger kombinationen af WordMath og GeoGebra. Den funktion, jeg vil se nærmere på, er et andengradspolynomium, som jeg har stående her. Jeg kan godt lide, at det går lidt hurtigt, når jeg skriver ind, så jeg vil benytte mig af tastaturgenveje og gøre opmærksom på, at der findes et overblik over tastaturgenveje her, og det er især de her oppe, hvor man bruger Alt-tasten til genveje i WordMath. Det er dem, jeg vil benytte mig af undervejs. Men jeg vil gøre opmærksom på, at i menuen her, især under CAS, findes alle de samme funktioner, som jeg vil benytte mig af. For eksempel kan jeg definere en funktion, jeg kan løse en ligning, jeg kan omskrive et resultat, faktorisere et resultat, og jeg kan beregne. Og endelig så kan jeg tegne grafen i GeoGebra. Det første jeg gør er altså at oprette et matematikfelt. Og i det matematikfelt definerer jeg funktionen f af x ved at skrive kolon lige med 2 gange. Og jeg skriver gangetegnet. Det kan godt gå galt, hvis man har underforstået gangetegn, så jeg vender mig til bare at gøre det altid. Nu ved WordMath, at hver gang jeg skriver f af x, så mener jeg den ovenstående funktion. Så jeg kan teste det ved at bare skrive f af x og beregne alt b, så kan jeg se, at det står her. Det betyder også, at jeg kan beregne en funktionsværdi, f.eks. f af 4, og jeg skriver alt b igen. Det er 21. Og så skal jeg prøve at løse en ligning her. Jeg vælger, nu det er et andengradspolynomium, så jeg løser andengradsligningen. F af x lige med 0. Alt L for løs ligning. Så skal jeg vælge variabel. Her er der kun en at vælge mellem, men hvis der er flere, kan man selv styre, hvad for en ligningen skal løses med hensyn til. Man kan også sætte begrænsninger på, hvis x for eksempel skal være større end 0. Og her kan man styre, om det skal være automatisk valgt, eksakt eller numerisk, og antal betydende cifre. Men det hele ser godt ud. Jeg skriver OK, og så får jeg løst den her. Det næste jeg skal, det er at omskrive til faktoriseret form. Det kan jeg også gøre med WordMath. Så igen siger jeg, at det er f af x, jeg gerne vil se på. Jeg skriver alt O for omskriv. Og så kan jeg så vælge, hvordan den skal omskrives. Jeg vil gerne have den faktoriseret. Det næste jeg skal, det er at tegne grafen for funktionen i GeoGebra. Jeg stiller mig først på den linje, hvor funktionen står. Jeg vil gerne have den skrevet ind på den her form. Gå op under grafer, GeoGebra. Og så får jeg tegnet grafen automatisk. Jeg kan også tjekke de nulpunkter, jeg fik beregnet før i min ligningsløsning, ved at finde skæringsværktøjet. Jeg trykker på grafen og x-aksen. Så kommer de her. Så skal jeg finde toppunktet, og GeoGebra kan finde ekstrema for mig, hvis jeg til gengæld kan hjælpe GeoGebra med at sige, om det er et minimum eller et maksimum. Jeg kan se her på grafen, at det er et minimum. Så i inputfeltet skriver jeg min, så får jeg en liste med forskellige muligheder. Jeg vælger denne her funktion. Funktionen hedder jo f af x. Og så skal jeg vælge en startværdi på venstre side af mit minimum, en start x-værdi. Det kunne fx være 0, og en, som jeg er helt sikker på, ligger til højre for, og det kunne være 1. Jeg trykker enter, og så kommer den her på grafen. Nu vil jeg gerne sætte mit skærmbillede af selve grafen ind i mit Word-dokument, og der er en genvej til det også. Det hedder Command Shift C. Jeg trykker mig tilbage på mit Word-dokument og indsætter ved Command V. Så kommer den her ind i mit Word-dokument. Og det sidste jeg mangler at gøre, inden jeg skal starte på en ny opgave, det er at slette alle mine definitioner, Alt S. Og når jeg gør det, så kan jeg jo genbruge navnet f af x i en ny opgave senere. Slet definitioner.